Kom nu, Lars, kom nu! Christian, centrum med! Tobias! Cornelius, tilbage! Tilbage, Cornelius! Fremad, Oscar! Fremad, Johan! Tilbage, gutter! Retur! Flot trukken der, Lars! Så kom, Niklas. Mere fart på, Lars, så er det flot, det der. Stop af! Det er sådan dejligt. Kom nu, Tobias. Løb! Alene, Niklas. Vil I være der også? Nej, godt lidt. Kom bag. Skal vi lige have over til kameraet, den der også? Ja, det er den der, hvor vi Er I klar? det er totalt rent. En. Nu! Og så en send afsted. Corner er på vej. Det går stærkt. Han springer derfra. Ja, det tror jeg, han gør. Nu er han sat sig. Det er nødt til at satse butikken. Det gør han sgu. Det gør han ikke sgu. Det må jeg ikke sige. 21. 21. Niklas! Der er mål. Du skal juble, min ven. Det er nemlig rigtigt, Niklas. Det er en god, det kan jeg godt lide. Det er en god indstilling. Det er klassepres fra Næsti! Hvad du hedder til efternavn, min ven? Avari eller andet. Lukas Kimari! Hej, jeg hedder Christian Søgaard. Hej Christian. Hvordan har det været at være med her til et overnatningsstævne i IKAST indtil videre? Det er jo dag 1 indtil videre. Det har været fedt. Vi har spillet en kamp mod HB85. Der vandt vi 4-1. HA85. Hvordan endte den kamp, min lille ven der? Hej, jeg hedder Philip Rutter Jensen og spiller i VB. Og jeg skal lige gå ind og være live-reporter lige nu. Og herinde spiller de så fodbold. Og det er sådan... Super helt der. Ind og ud der. På den der. Og han skyder, men Malte redder. Og her er så Cornelius ved at gå ned ad rutsjebanen her. Og han skriger godt nok lige lidt, men... Ja. Og det er så Jens Jakob. Hvad? Hej. Hej. 2, 1, nu! Ja. Altså, der er mange gange, hvor de tænker over den her. Men der er nogle gange, hvor de... Altså, der er mange gange, hvor de bare skal stå sådan over for hinanden.
Godmorgen, og det er søndag morgen. Herinde bag døren, der ligger BB's Bjørn og sover. Hvis I hører godt efter, så kan I høre her. Kom ind, Niklas. Godt, Jens Jakob. Godt, Niklas. Stop og hjælpe dig, Niklas. Kalde på den. Jalle. Nej, det var godt så det. Den sagde, hvor du skulle. Det tager det. Nej, Lukas er det midterforsvar. Nu skal jeg høre her. Det er det sidste kamp, der er støvlet, nu jeg får lov til det synd. Kunne I huske, hvordan følelsen var før? Det er følelsen af, når man ikke kæmper. Det er følelsen af, når man ikke spiller sammen. Det er følelsen af, at vi gør faktisk alt det, vi gerne vil undgå. Vi gør alt det, vi ikke har snakket. Alt det, vi siger, vi skal undgå. Og helt stille. Nu midterforsvar, Lukas, i næste kamp. I den her kamp, vi kommer ind i nu, der vil jeg, og jeg vil se jer kæmpe meget, meget mere, end I gjorde i den kamp, vi lige spillede. Det er vi det her! Er vi klar? Er vi klar? Er vi klar? Er I også klar? Okay. Og så ud af, Camille. Det er så mærke. Kom igen. Magnus. Magnus Asbjørn. Christian. Kom så, Bjørn. Kom så, As. As. Ja! Hej Cornelius. Du har været med til et overnatningsstævne her i IKAST. Ja. Hvordan har det været? Det har
har været godt, men der har været et par skænderier et par gange. Så der har været nogle samarbejdsøvelser, I har skulle gå igennem for lige at finde sammen som hold her til at starte med måske? Ja. Ja. Er det blevet bedre her mod slutningen så? Ja. Det var godt. Hvordan har det ellers været at være til overnatningsstævne her i Ikast? Det har været rigtig sjovt, fordi vi får gode medere. Og I har spillet nogle kampe, I har spillet 3 kampe. Hvordan er de gået? De er gået godt om til lige. Hvordan er de gået? Hvis du nævner den første, I spiller mod HA85, hvordan gik den? Det gik lidt godt, men det var bare, vi havde en dårlig bold. Ja, en dårlig bold. Og sådan, hvordan var den bold? Den var helt blå. Hvad med kamp nummer 2? Hvordan var det, I spillede mod der? Det kan jeg huske. KLG, hvordan gik den? Ikke så godt. Og hvordan endte den? Den endte, de vandt i straffekonkurrence. Og hvad med den sidste, den kamp, I netop lige har spillet mod Ikast? Hvordan gik den? Den gik rigtig godt. Hvad er enten? Til at lægge mål. Tak skal du have. Hej André, I har været til overnatningsstævne her i Ikast. Hvordan har det været? Det har været godt. Hvad er det, der har været godt? Kan du nævne nogle ting, I har lavet her ved stævnet, som du synes har været rigtig, rigtig sjovt? Ikke sådan rigtigt. Har det været sjovt at spille nogle fodboldkampe? Ja. Hvordan er de gået, dem I har spillet? Hvis vi tager HA85 I spillede mod i går, hvordan gik det? Den første kamp, Ja. den gik godt. Hvordan synes du selv, du klarede dig i den kamp? Spillede du godt, eller synes du, du kunne spille bedre? Eller? Jeg kunne godt spille bedre. Hvad så med kampen? Den første kamp, du spillede mod KLG i dag, hvordan gik den? Anden eller første. Den første kamp mod KLG. Den der ender 0-0, hvordan synes du, at holdet klarer sig der? Ikke særlig godt. Hvordan kunne vi så se en reaktion her i den netop afsluttede kamp mod Ikast? Hvordan gik den? Bedre. Den gik bedre. Kan du huske, hvad den endte? Den 5-1. Hvordan synes du selv, du spillede? Godt. Godt. Super. Tak skal du have. Og så har vi fået fat i VB's hårde hund, Philip Rytter Jensen. Velkommen til. Tak. Du har været til overnatningsstævne her i Ikast. Hvordan har det været? Det var rigtig fint. Hvad er det, der har været sjovt her ved stævnet? At vi skulle sove sammen med vores fodboldkammerater og hygge. Ja. I har også været op for nogle andre ting, nemlig noget fodbold. Hvordan er det gået? Det er også godt. Hvordan gik det i går mod HA85? Der vandt vi. Og kan du huske, hvor meget I vandt? 4-1, tror jeg. 4-1. Okay. Hvordan gik det i dag, den første kamp mod KLG? Der stod vi 0-0, så vandt de i strafkonkurrence. Hvordan synes du selv, at du klarede dig i den kamp? Jeg kunne i hvert fald godt gøre det bedre. Synes du gjorde det bedre i kamp nummer 2 mod den netop afsluttede kamp mod Ikast? Ja. Jeg kan se i hovedet, at du har været nede og bide lidt græs nogle gange. Men kan du huske, hvad den endte mod Ikast? Ja, jeg tror, det var 5-1. Så du kan godt komme med til overnatningsstævner med VB i fremtiden? Ja. Det lyder godt. Tak skal du have.